positioner og dernæst kvalitet. Tobias Mikkelsen. Lobotka. Stærkt af ham. Lobotka stadigvæk. God træk. Smart aflevering til Mikkelsen. Og der på tværs. Vingård! Stor redning. Og det er ikke målmanden. Det er Erik Johansson inde på stregen. Lever. For så vidt stadigvæk fra Nordsjælland. Det er venstrebakken. Mads Pedersen. Vingård har lidt plads at gøre med. Indlæg fra ham. Og det er et hovedstødsforsøg. Og en stor redning af Robin Olsen. Nordsjælland banker på lige nu. Det er Verbic, der skal ind i banen. Man kan sloveneren her prøve at slippe af med Lobotka. Andre, der kommer med afslutningen på. Oh! Er vi får noget at råbe af her. Og Emre Mor driver godt ned af det og tager afslutningen. Oh, have hat. Tobias Mikkelsen. Han venter på overlap fra Mads Pedersen. Ja, det er godt spillet. Og så Vingård, stor redning af Robin Olsen. Lige plads til tilløbet af Augustinsson, som har den her gode venstrefod. Lagt op til en masse mål i sin FCK-tid. Hele vejen over til Nikolaj Jørgensen. Spidsvinklen fra ham, og derinde er der tæt på mål. Tutu, der står og kluder lidt. Spiller sig godt ud af det. Må man så sige op til Vingård, der finder Marcondes. Gode afleveringer fra Nordsjælland. Emre Mor kommer med i en ønsket position for ham. Stadig Emre Mor udfordrer der. Det er godt af Emre Mor. Stadig Emre Mor! Emre Mor viser hele potentialet. Gør det fantastisk. En kongekasse af den unge 18-årige knægt. Tutu ind i banen, indlæg fra ham ind mod Delaney. Oh, han prøver at styre den ind, Delaney. Tobias Mikkelsen prøver ud fra. Oj, kasse af Tobias Mikkelsen. Får tid til det der, men det er jo ikke sådan, man er vant til at se Tobias Mikkelsen.